Inspector Gadget. Nå, han er ved at barbere sig. Nå, nu er der morgenmad. Go, go, Gadget, morgenmad. Jeg tror, det er bedre, at jeg laver den selv. Er det dig, chef? Hvor? Kommer straks, chef. Tempo, tempo, Gadget skraber. Godmorgen, onkel G... Så blød som babyhud. Chefen har en mission til mig. Go, go, Gadget Hals! Chef, hvordan er du kommet herop? Langsomt. Tag beskeden. Mistanke om, at Gak vil stjæle alt guld i Metro City. Stop. Tag straks til mønten og stop røveriet. Stop. Denne besked destruerer sig selv. Jeg er altid til tjeneste, chef. Åh, nej. Ha' en god dag, chef. Jeg kommer snart. Bare hold morgenmaden varm. Pas nu på, onkel Gadget. Go, go, Gadget, garagedør. Følg efter, onkel Gadget. Hey, det var Inspektor Gadget. Hør den store Inspektor Gadget! Stor Inspektor Gadget! Vent nu lige! Det lyder som om nogen kalder på den store Inspektor Gadget. Go, go, Gadget ører! Hej, store Inspektor Gadget! Det er en ære at møde dem! Der er ingen grund til at råbe. Jeg er jo ikke døv, vel? Hør, hvem i alverden er du? Korporal Kammemann, klar til tjeneste! Klar til hvilken tjeneste? Chefen sagde da ikke noget om forstærkninger. Jeg melder mig frivilligt, Inspektor. Jeg vil godt være deres assistent. Inspektor Gadget arbejder altid alene, korporal. Du må melde dig frivilligt til noget andet. Go, go, Gadget mobil! Det er godt at være advaret på forhånd, Gadget. Ja, ærede doktor. Vi har fået et uforudset problem, Ninja. Inspektor Gadget er på vej. Hvad er deres ordre, ærede doktor? Eliminer ham. Deres ord er min lov.
Farvel, Gadget. Go, go, Gadget briller. Godt. Mønten er der endnu. Alt ser normalt ud. Det gør mig mistænksom. Godmorgen, de herrer. Jeg er Inspektor Gadget. Jeg efterforsker Gags plan om at stjæle alt guldet fra mønten. Har I set nogle gag-agenter her? Ingenting? Nå, jeg ser mig lige omkring og ser, om der er noget i gære. Go, go, Gadget jul! Det er okay. Vi er sammen. Jeg er hans nye assistent. Kilder de der ræb? Nej, nej. I behøver ikke at takke mig. Ha' en god dag. Sært! Hvorfor åbner de ikke døren? Korporal Kappemand klar til tjeneste, her. Jeg har ikke brug for hjælp. Her er så stille som på en kirkegård alle helgens aften. Måske ligger de og gemmer sig et sted forklædt. Jeg har kigget op og nede. Der er intet mistænkeligt. Kan de ikke være kommet ind deroppe, store inspektor? Godt tænkt, Kappemand. Jeg kigger efter. Hvis der bare var lidt mere vind, så kunne jeg flyve derop. Nå, jeg har løsningen. Go, go, Gadget Copter. Store inspektor, du undersøger vinduet, for skal jeg nok holde vagt hernede, boss. Boss? Boss? Det lyder nu ret flot. Se til, hvis du ser nogle mistænkelige personer. Kommer forbi mit falkeblik! Sært! Alt virker jo helt normalt. Gad vide, om chefen har taget fejl? Og den sidste guldbar. Boksen er tom. Nu skal vi bare spærre Gadget inde og sætte bomben til. Det glæder jeg mig til. Vax? Hvad sker der, Vax? Er der fuld af gag-agenter på møntens tag? Og har de stjålet guldet? Er onkel Gadget i bygningen? Er der en fælde for ham? Og en bombe? Prøv, om du kan stoppe dem. Jeg skal gøre, hvad jeg kan. Ingen kommer forbi, korporal Kappemand. Aha! Et spor. Meget lille, men det nager ikke den store inspektor Gadget. Go, go, Gadget skøjter! Rolig, rolig, Gadget skøjter! Lad os komme væk, inden den eksploderer. Slap af. Den eksploderer først om 2 minutter. Et strømsvigt var jo lige, hvad der manglede. Go, go, Gadget lommelygte.
ellers et stort lagerrum til sådan et lille ur? Gør, hvad du kan for at vinde tid, Vax. Jeg får fat i kommissær Quimby og kommer snart. Åh, en vild dræberhund, hva? Men jeg er ikke bange for dig. Wow. Giv mig for min kappe, din slemme hund! Har I hørt fra Gakopteren? Ikke nu, men vi er travlt. Bomben detonerer klokken 12. Prøv at se alle de sikkerhedsforhold, og så går uret ikke engang rigtigt. Se, det var bedre. Kan du så komme her med min kappe? Aha, skurke! I er alle sammen arresteret! På ham! Det kan I da ikke! Jeg er korporal kappemand! Nå, Gadget har fået en assistent. Fjern så den lommesæk! Så flyt dig dog, din idiot! Okay, I fæld ud om det! Jeg kan nemlig karate! Jeg er fattig jo! Ingen kan stanse korporal kappemand! Der er helikopteren! Overgiv jer! I er omringet! Så er det væk, mig først! Nej, flyt dig! Bare rolig! Jeg har det hele under kontrol! Vax! Hvem er den maskerede mand der? Jeg hedder korporal Kappemand, inspektor Gadgets nye assistent. Jeg vidste ikke, at Gadget skulle have en assistent. Men han har valgt en modig mand. Er onkel Gadget låst inde i boksen med en bombe? Aha! Fanget! Du ville nok stjæle det her dyre ur, hva? Gadget! Chef, det var da sjovt. Hør, er det her dit ur? Det skal repareres. Bare rolig, Gadget. Vi fik både guldet og tyvene, takket være dig og din assistent, Kappemand. Ved du, hvad jeg plejer at sige, chef? Det kræver talent at opdage talenter. Tja, muligvis, Gadget. Men du kunne ikke have valgt en bedre eller mere talentfuld mand. Gadget er ikke blevet elimineret! Få fat i min tag. De kaldte Dr. Klo. De svigtede mig, ninja. Jo, men hør nu her. Glem dine undskyldninger. Hvis du gerne vil redde dit eget skin, skaffer du mig af med Gadget og hans assistent. Nu! Overrasket er han dig, Gakkat. Så tænk på alt det, han vil gøre ved Gadget. Her er dit nye hovedkvarter, Kappemand. Jeg flyver lige hen over det. Det er godt at holde træningen ved lige. Der er fri bane, store inspektor Gadget. Vi blev ikke skygget. Ham, Kappemand, er skarp. Altid på tæerne. Jeg kan heller ikke høre hestehov, der nærmer sig. Godt tænkt, Kappemand. Lad os gå indenfor. Men onkel Gadget, du skal slå døralarmen fra. Jeg afprøvede lige døralarmen. Den virker perfekt. Godt gået, Kappemand. Kom med ind og se dit værelse. Thank you.
kan tro nej, Dr. Klo. Go, go, gadget arme. I alle sammen arresteret. Det er jo bare onkel Gadget, der tæller i søvne. Hold mund, hund. Stille. Det er for tidligt, Vax. Leg lidt med Penny. Come on, Inspector Gadget. Nej, stop det. Løgsovs. Jeg må altså gå noget tidligere i seng. Jeg er stadig søvnig. Onkel Gadget, hvad er der galt? Vax, hvad er det, du laver? Jeg tror, Vax vil have sin morgenmad. Men det er midnat. Var det en indbrudstyv? Og han var ude efter Onkel Gadget? Indbrudstyv? Umuligt. Ingen kommer forbi gadget-alarmerne. På den anden side. Rør dig ikke! Jeg har et livsfarligt våben! Og ikke mere! Jeg giver op! Bliv her, Penny. Jeg ordner det her. Du godeste! Ikke mere! Ikke mere! Bare bliv ved på den måde, kappemand. Fortæl mig, hvordan du gjorde. Det var let nok, store inspektor Gadget. Da han så mig i min kappe, så mistede han bare modet. Har jeg lige valgt den rigtige assistent, eller hvad? Nå, Gadget. Nu bliver det alvor. Hør, Penny. Du skal ikke køre på cykel, hvis du har løst tøj, der hænger og flagrer i vinden. Dit tøj kan sidde fast i kæden eller pedalerne, så du kommer til skade. Man skal altid tænke frem og sørge for, at alt sidder lige, hvor det skal.
Du er heldig, Kappemand. Takket være min vejledning, kan du nu vaske tallerkener, væggene i gadgethuset og bilen. Ja, inspektor. Okay, nu skal du lære, hvordan man bekæmper forbrydere. Her, hold den. Regel nummer 1. Loven er ens for alle borgere, uanset hvem. Der er ingen undtagelser. For eksempel, den gadefejers vogn er ulovligt parkeret. Selvom den tilhører kommunen, skal den have en bøde. Fuldstændig rigtigt, store inspektor. Inspektor Gadget her. Ja, chef, jeg kommer omgående. Her er din opgave, Gadget. Ved GAKs 8-års jubilæum planlægger de at begå 8 dristige forbrydelser. Stop dem. Denne besked destruerer sig selv. Hvad er det? Du holder jo ulovligt parkeret, chef. Inspektor Gadget er altid til tjeneste. Det er korporal Kappemand Offe. Jeg flyver! Nå, Gadget. Mens du har travlt med at lære din assistent alt om loven, vil jeg vise Metro City min ubegrænsede magt med 8 forbrydelser. Det er klart, Dr. Klo. Metro City Museet. Forbrydelse nummer 1. Gag 1. Fortæl mig, hvad du ser, Kappemand. Jo, jeg kan se nogle folk, der kigger på Kloppmann-diamanten. Den skulle være flere millioner værd. Næste regel, unge lærling. Lær at skelne kopien fra originalen. Nu efterforsker vi. Falsk alarm, folkens. Bare rolig. Nå, vi går videre. Forskellen på en kopi og den ægte vare. Hvad er nu det? Yeah!
Hør, det er jo fuldstændig tilrøget. Ved folk ikke, at det er strengt forbudt at ryge på museet? Go, go, gadgetben! Så, det var bedre. Bugs, jeg følger efter kakagenterne. Sørg for, at onkel Gadget får det her spor. Det tag her er et godt sted at overvåge forbrydere fra, uden at de får øje på os. Aha. Hvad sagde jeg? Se dernede. Fortæl mig, hvad du ser, Sønneke. Jeg kan se en gammel dame med et sterillys, og hun står ved en bagerstrækvogn. Nøjagtig. Uden tvivl en gag-agent, som har stjålet bagerens vogn, der er fuld af brød og kager. Du der! Stop! Tyv! Wow! Må jeg få den ære at se ham, vidunderlige inspektor? Fremfusende knægt. Go, go, gadget copter! Jeg flyver! Efter den gamle dame der, det er politiet! Endnu et spor. Hey, kammermand, vent på mig! Det var en, så nu mangler vi bare 7. Det bliver virkelig et strålende jubilæum, gangkat. Gang 2. Jeg tror, det næste røveri finder sted der. Jeg møder jer. Hvad? Vent, gakagent! Go, go, gadget håndjern! Hør, lille pige. Har du set en sød gammel dame? Den onde gag-agent har nok skræmt den lille pige. Afsted, kappemand. Det er jo livsfarligt. Kappemand, mens jeg skiller den lille pige ud, leder du efter den gag-agent. Javel, far! Hør her, lille pige. Er du klar over, hvor farligt det er at gå over for rødt? Hej, flyttemand! Har I set en mistænkelig gammel dame inde i bygningen? Kan du ikke lige hjælpe os med det her? Korporal Kappemand er altid klar til at give en hjælpende hånd. Her, nu skal jeg tage det der. Tusind tak. Det vil vores chef sætte pris på. Jeg tænkte det nok. Jeg må finde ud af, hvordan jeg stopper de gag-agenter. Okay, kør bare! Så husk det nu. Hey, vent. Hey du! Ved du ikke, at det også er strengt forbudt at blaffe? Er du okay, lille pige? Nå, jeg håber, du har lært noget. Vent til der bliver grønt lys og slut med at blaffe. Det er okay, Vax. Vi sporer varevognen til det næste sted. Og så må vi have onkel Gadget til at stoppe dem. Gag 3. Nu er fødselsdagsgave nummer 3 på vej, Dr. Klo. Glimrende. Hvorfor stopper vi her, inspektor? Kan du huske, hvad jeg sagde om klare beviser? Se, det ligner en almindelig pengetransport, men mit instinkt siger mig, at varevognen kommer fra GAK. Politi! Nu viser I mig noget identifikation. Vær så artig. Hvad foregår der her? Shhh.
Der sker så mange røverier, så vi kører pengene hen til banken i den almindelige varevogn der. Nå, sådan. Jeg er glad for at kunne hjælpe. Nå, jeres papirer er i orden. Men I har parkeret foran en brandhane. Kør videre, før jeg får jer slæbt væk. Held og lykke, og jeg siger ikke noget til nogen. Au! Hvad? Det er... Aha, den store inspektor vil teste mine evner som politimand ved at parkere foran en brandhane. Nævn lige regel nummer et igen, min spektakulære chef. Loven er ens for alle borgere, uden undtagelser. Hvorfor? Jeg vil bare være sikker. Så kører vi! Godt klaret, kappemanden. Du har sparet os for en masse besvær. Jeg ved, det er sent, men her er din invitation, Gadget. Gag 4. Jeg fulgte regel nummer et og fik dig kørt til auto-ophug. Nu er det slut med dig, Gadget. Hvis de ikke får en advarsel, bliver det bare værre. Jeg er nødt til at stoppe det her. Go, go, Gadget arme! Jeg så det godt. Hvis du vil beholde dit job, brormand, så vær forsigtig, når du parkerer bilerne. Okay, kappemand. Vi må videre med sagen. Du skal bare bakke. Det klarer jeg nemt, du store mand. Go, go, Gadget Bean. Jøjsovs! Bax, kom ind! Bax, hvor er du? Gag-agenten er på spil igen nede ved havnen. Gag 5 og 6. Stor tak for jeres yndlingsvelgører, Gax Dr. Klo. Nu mangler vi bare at ordne bagbordsiden. Smid stearinlyset. Godt kørt, kappemand. Jeg tror snart, du er klar til de fremadgående gear. Løgsovs. Go, go, Gadget billøfter. Noget galt, kappemand. Jeg har parkeret bilen, mens jeg undersøger pakkehuset. Jensen, inspektor! Gag-agenterne gemmer sig i pakkehuset. Men de nager ikke gadget-øjnene. Bliv der! I er arresteret! Okay, op med hænderne og ind på række. Vi er jo ved at synke! Et pakhus, der synker? Højst tvivlsomt, lille gagven. Men vi er ikke gagagenter. Vi er uskyldige rigmænd, som er blevet stjålet af gagagenter. Det skal vi snart finde ud af. Vis mig noget ID, ikke et stearinlys. De tog vores tegnebøger. Jeg tænkte det nok.
En bande gag-agenter i snedig forklædning. Men den går altså ikke. Løgsovs. Hvor udspekuleret. Et synkende pakhus. Det var i sidste øjeblik. Før dem bort. Jeg må forberede min næste sag. Go, go, gadgetben. Det lader til, at Gag endelig er kommet ud af busken. Nu må vi have fat i resten af banden. Vores aircondition er vist gået i stykker. Vi kører hjem. Det er fint, Gadget. Skynd du dig heller hjem. Der står en vidunderlig gave til dig fra mig. Gør klar til de to sidste sterillys. Nummer 7. Tilintetgør Gadgethuset. Og nummer 8. Tilintetgør Gadget. Gag 7 og 8. Okay, onkel Gadget og Kappemand er derhjemme. Godt. Jeg må sætte huset på topsikkerhed for at beskytte dem, indtil kommissæren kommer. Hvad er Penny nu ude på? Nå, hvordan gik så din første dag som politilærling, Kappemand? Fedt! Du er bare den sejeste lærer. Nå, næste regel. Du skal altid stole på din chef. Se, kommissær Quimby har sendt to agenter herhen. Nå, så I er kavaleriet? Men store inspektor, de ligner gag-agenter. Snedig forklædning. Desuden ville chefen jo ikke sende gag-agenter. Det er jo logisk. Hvorfor tænkte jeg ikke på det? Denne vej, det her. Vær nu forsigtig. Hvis chefen har sendt jer, må der være gag-agenter i området. Ja, det ved vi godt. Bugs, kommissæren er på vej. Indtil han kommer, passer du på onkel Gadget. Flere stearinrester. Vi deler os og finder ud af, hvem der går og smider dem. Kappemand og jeg starter på toppen og går nedad. I to starter ned i kælderen og går opad. Javel, herr inspektor. Han tog stearinlysene med. Så bliver det meget lettere. Husk nu reglerne. Løgsovs. Okay, Kappemand. Hvilken regel skal du så bruge her? Den kan en snyder, når du ser en. Korrekt. Den busk er helt sikkert en snyder. Det må være gag. Genialt, min strålende leder. Næste regel er et komplet og dybdegående forhør. Jeg flyver ned og fanger ham, så vi kan forhøre ham. Flyv, Kappemand! Flyv! Fanget! Okay, ud med sproget! Synes du, vi skal gå nu? Mon ikke! Der er nok sprængstof i de stearinlys gadget samlet op til at sprænge huset til atomer! Okay, hvis du ikke vil sige noget, så må vi jo slæve dig med på stationen. Det er okay. Bare smut, gutter. Vi fangede skurken. Hey, gutter. Tag lige de her beviser med ned på stationen. Go, go, gadget, copter. Jeg var klar til at sprænge stearinbomberne. I glemte noget. Thank you.
fik vi fat i dem, og rigmændene har det også helt fint. Ikke noget at tale om, chef. Og her er den sidste gang igen, chef. Pas på, for han er en hård negl. Du ødelagde mit gag-jubilæum, Gadget. Bare vent til næste gang. Jeg skal nok få fat i dig. Havearbejde er rigtig sjov. Du har ret, Penny. Men husk den regel her, når du laver havearbejde. En god gardner sørger altid for at rydde ordentligt op efter sig og lægge sine redskaber væk. Du har ret. Så er de klar til næste gang. Og så sker der ikke nogen ulykker. Du har fuldkommen ret, strålende inspektor. Flot, onkel Gadget. Din tur, kappemand. Det hører med til træningen. Det var snedigt at slukke lyset, min store leder. Flyv, kappemand, flyv! Utroligt, kære kappemand. En trepunktslanding. Korporal kappemand vil aldrig svigte dig. Hvad nu, utroligt kloge lærer og mentor? På den igen, Max. Det hører med til enhver politimands træning, kappemand. Man ved aldrig, hvornår man får brug for den. Go, go, gadget arme. Løgsovs. Go, go, gadget frakke. Løgsovs. Forrygende flyvetur. Bravo, inspektor. Go, go, gadget rebkrog. Så puster vi ud. Hold godt fast. Pære let, folkens. Når bare hans udstyr fungerer. Men det gør det snart ikke, lille pige. Der er alting parat på gag-klinikken, Dr. Nudelmand. Jeg har lavet et detaljeret kort, der viser alt gadgets udstyr, Dr. Klo.
Gadget er et nul, hvis han ikke har sit udstyr. Find en metode, så vi kan fjerne hans udstyr. Vi afventer blot besked om, at Gadget er på vej til Nudelmann-klinikken. Det er netop ved at blive arrangeret. Vi nærmer os Gadget-huset, Dr. Klo. Gør klar til at rykke ind. Flyver! Flot spring, Kappemand. Imponerende er en mand, der ikke har noget udstyr. Så kører det igen, Max. Uh-oh, min computerbog sender et signal. Inspektor Gadget her. Ja, chef. Jeg kommer straks. Fortsæt endelig, Kappemand. Jeg kommer snart. Chef, er du herinde? Her er dine hemmelige ordre, Gadget. Vær opmærksom på, at GAK planlægger at fjerne Gadgets udstyr. Stop planen. Beskyt udstyret for enhver pris. Denne besked destruerer sig selv. Når det er det, de vil. Måske skulle du få foretaget et Gadget-check bare for at være på den sikre side. Bare rolig, chef. Mit udstyr har det lige så godt, som du har det. Jeg ville ønske, du ikke havde sagt det. Nødstilfælde. Send en ambulance omgående. Har I brug for en ambulance? Jeg skal love for, at I kom med det samme. Men store inspektor, jeg er fuldkommen okay. Det sværger jeg. Ja, det må lægerne hellere afgøre. Jeg tager med dig. Max, det er den bil, min computerbog. Vi er alle sammen parate, Dr. Klo. Skal vi bruge den hemmelige indgang, Dr. Nudelmann? Ja, gør endelig det. Der er ikke nogen, der må vide, hvor de befinder sig. Roger. Over og slut. Hvor var passagerne det? De sover som privatstue og gør klar til den store behandling af Gadgets udstyr. Løgsovs, jeg kan slet ikke huske, at jeg tog mig en lur. Det må være al den styrketræning. Men hvorfor er vi spændt fast? Nu kan jeg huske det. Vi skulle køre dig på hospitalet, og selvfølgelig, chefen har sendt os begge to hen til et hemmeligt politihospital. Gamle kommissær Quimby er så bekymret. Jep,
Et politihospital med topsikkerhed. Det er, hvad det er. Nå, som de gode politimænd vi er, parerer vi ordre. Ja, viceinspektor. Jeg adlyder dig. Nå, gutter. Vi er begge to rutinerede politimænd. Vi skal have en ordentlig omgang. Bare roligt, det får I. En god politimand kan lære noget af enhver oplevelse, kappemand. Ja, åbenbart. Det er nok en dækoperation, hvor vi skal afprøve mit udstyr. Hold øjnene åbne. Okay, gør klar til at aktivere neutraliseringsstrålen. Gad vide, hvilken slags test de først vil udsætte mig for. Go, go, gadget hals. Nej, jeg sagde gadget hals. Løgtsovs, der er vist noget galt med deres udstyr. Hey, apportør, kom tilbage. Den maskine er dødsens farlig. Du hørte, hvad han sagde. Hold i lovens navn. Det er fjols. Få strålen til at pege den her vej. Væk! Vær lidt mere forsigtig, Marker. Folk kunne jo komme til skade i den gadget-testmaskine. Få dem ned i afdelingen for fysisk terapi. Vi må skille gadgets udstyr ad, inden han smadrer hele huset her. Ja, ja Dr. Nudelmand. Gad vide, hvad den næste test mon er. Jeg håber, det er flyvetesten. Jeg er parat. Flyv, kappemand, flyv. Husk, hvad jeg sagde. Gør, som de siger. En god politimand adlyder altid en ordre. Sygeplejersken vil gerne se, hvor god jeg er til at flyve. Ja, vi vil sikre os, at hans arme og ben ikke er i vejen. God idé. Modtaget, Vax. Gør, hvad du kan. Jeg tror, jeg er ved at være på sporet af Gags hemmelige klinik. Inspektor Gadget er parat nu, doktor. Det gør slet ikke ondt, det her, inspektor. En stor portion gadgetben til at tage med hjem, Klo. De skal også ordne den såkaldte flyvende kappemand, doktor. Han skal snart ud på sit livs sidste flyvetur. Wow! Det er første gang, jeg flyver sådan her. Og sidste gang. Vær klar til at køre begge tests, når I hører signalet. Det kilder. Men bare fyr løs, jeg er hårdfører. Du bad selv om det. Løgsovs, det kilder endnu mere. Flyv, kappemand, flyv! Så langt, så godt! Det her er sjovt. Jeg må teste mit udstyr, noget opstår. Jeg fatter det ikke. Hans gadgetben er jo usårlige. Fuld kraft på. Flyv, kappemand, flyv. Jubi. Det kilder. Det var let nok, folkens. Hvad nu? Uanset hvad det er, håber jeg, at det bliver mere udfordrende end den her test. Sæt kappemand ind i rum A, og inspektor Gadget i rum B. Ja, Dr. Nudelmand. Hey, hvad sker der, gutter? Ikke så meget. Vi lægger bare din krop i gips. Tja, Vax. Med kroppen i gips kommer kappemand ikke til skade foreløbig. Prøv at finde onkel Gadget, mens jeg finder vej ind på klinikken. Ah, et dampbad og et boblebad. Det skal nok få løsnet mit udstyr. Det er også hele ideen, Gadget. Okay, portør. Gå bare ud. Bare
slap af, inspektor. Det varer ikke så længe. Hvor som sten. Nu skal han op på taget og have sol. Det begynder at blive varmt herinde. Men jeg er jo hårdfør. Det her skal nok løsne hans udstyr, så vi nemt kan fjerne det. Vi må nok ned og hjælpe Dr. Nudelmand. Hey du, hold lige øje med ham der. Pas på, ikke? Han tror, han kan flyve. Omsider! Flyv, kappemand, flyv! Okay, så tror jeg, det er tid til ekstra udstyret. Go, go, gadget, dybfryserudstyr. Hvad? Meget bedre. Pokkers! Men vi får se, hvordan han klarer boblebadet. Nøjsovs, sikke en tur. Tænk at den kyllingehjerne tror, at han kan flyve. Flyve, flyve, kappemand! Øj, nu gør jeg det igen. Hvad? Hvordan kom kappemanden derned? Lige meget. Mit turbodrevne boblebad vil gøre det af med dem begge to. Kappemand, kære dreng. Er turen forbi? Jeg synes, det var rigtig morsomt. Parat til næste test, ærværdige inspektor. Jep, kappemand. Doktor, vi er parate. Inspektor Gadget, kappemand. Vi tager en ny test med det samme. Kom med denne vej, ikke? Nu får jeg fat i kommissær Quimby. Den tager jeg, lille pige. Og Dr. Nudelmanden vil sikkert gerne hilse på dagens snushane. Nej! Slip os så! Det skal nok holde på dig. En temmelig kompliceret test, men med mine flyveevner skal jeg nok klare den. Vi må skynde os med de sidste test, doktor. Jeg skal have stoppet Gags planer om at fjerne alt mit udstyr. De vil stå over for Gag, før de aner det, inspektor Gadget. Go, go, gadget arme! Stop omgående, doktor! Hvad? Hvis det her er de sidste tests, kræver jeg, at min lærling kappemand overværer det hele. Hvad? Naturligvis. Hvorfor ikke? Hent knægten. Var der andre ønsker inde i den sidste operation? Det sidste test? Ja. Har I ikke noget stærkere? Remmene her går i stykker. Ja, bare slap af. Vi skal nok finde noget andet. Du bliver bare der, lille ven, mens jeg fortæller Dr. Nudelmand om din indblanding. Den er låst. Det var godt, hun ikke også fik fat i mit computerur. Bedre. Meget bedre. Nu er jeg bare fuldkommen hjælpeløs. Det er jeg også, store inspektor. Ah, godt, kappemand. Om lidt skal du se alt mit udstyr i funktion. Dr. Klo, nu fjerner vi inspektor Gadgets stemmekontrol over hans udstyr. Først afprøver jeg hans gadgethænder. Jeg håber, det virker. Hans udstyr skal tilintet gøres fuldstændigt. Se nu her.
Er det lyden af dit udstyr, store inspektor? Nej, jeg har ikke aktiveret dem. Jeg tror, du hører syner. Du er overtræt, knægt. Åh, nej! Nu har de fjernet hans stemmekontrol. Jeg må bryde ind i deres computerkode. Kommissær Quimby! Haster! Kom ind! Straks! Lad os komme i gang, Dr. Noodleman. Kappemand og jeg skal videre. Ja, den store inspektor har fuldkommen ret. Desuden er jeg ved at være træt. Åh, det er vel nok søn, hva'? Wow! Jeg sagde, at klinikken skulle ligge her, men jeg kan kun se en... Kappemand flyver! En kappemand... Åh! Oh. Wow, det er ikke et flot svæv! Jeg håber, den strålende inspektor så det. Det her er vanvittigt! Hans udstyr er jo umuligt at ødelægge! Så, jeg tror, jeg har brudt Dr. Nudemands computerkode. Nu aktiverer jeg Onkel Gadgets frakke. Phew. Jeg mindes ikke at have bedt min frakke om at puste sig op. Jeg må få Dr. Noodleman til at lave den. Det bliver kommissær Quimby nok glad for, Gadget. Er du læge? Jeg må have fat i en læge nu. Jeg er ved at blive gal. Jeg prøver at slappe af, men... Du er arresteret, Noodleman. Mange tak. Mange tak. Hvordan virker dit udstyr, Gadget? Glimrende, chef. Se. Måske skal de justeres en smule. Jeg skal nok få ram på dig, Gadget. På en eller anden måde skal jeg nok få ram på dig. En lang løbetur er den bedste start på dagen. Er det ikke sandt, lille kappemand? Jeg er rørende inde i min heroiske inspektor. Men det er vigtigt, at man ikke overdriver. En lille smule motion hver dag er bedre end en masse på én gang. Ja, Penny, du har ret. Det er ikke alle, der er i topform som kappemand og jeg. Hvor har du ret, store inspektor og forbillede? Go, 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 go,